Et spil golf, det har altid været en god undskyldning for en gåtur i et parklignende landskab. Men for nogen kan det være et problem at betale de høje indgangsgebyrer til en klub for golf, og det er der kommet råd for nu. Navnet på denne sport er frisbee-golf. Denne form for fattigmandsgolf er ligesom selve legen med frisbeen opfundet af amerikanere. Når spilleren skal til at putte, lader han driver-frisbeen ligge, hvor den landede, og bruger en særlig putte-frisbee til det sidste afgørende kast. Reglerne er i det hele taget adopteret fra golf. Man kaster sin frisbee, der erstatter golfkuglen, mod hullet, som ikke er et hul, men en kurv. Den spiller, som bruger færrest kast til at komme i hul, vinder. Her i Rebæk Søparken i Hvidovre bliver der næste weekend anlagt en 9-hullers golfbane, og på den afholdes Danmarksmesterskaberne i frisbee golf. Danmarksmesterskaberne ligger altid sidst på efteråret. Rigtige frisbee-entusiaster mener ikke, at frisbee er en sommersport, som kun kan spilles i korte bukser på en sandstrand. Nej, frisbee er en udendørsport, og den kan stort set spilles i al slags vejr. Dog vil jeg ikke anbefale, at man gør det i snevejr, fordi plastikken holder ikke til temperaturer under 0 grader. Når de dygtige spillere kaster, så er der helt op til 150 meter mellem kurvene, og på sådan distancer kræver det et hårdt og kontrolleret kast, hvis man skal i nærheden af kurven i første kast. Og det hænder under turneringer, at der er spillere, som laver hole-in-one, altså kaster frisbeen i kurven i første forsøg. Selv putningen kan ligesom i almindelig golf godt drille. Hvis man er blevet inspireret af disse billeder, så skal vi hilse at sige, at man behøver ikke en kurv for at kunne spille. Man tager bare sin gamle frisbee, går over i parken og laver sig en bane. Den kunne jo starte med skrædespanden der, og passende fortsætte med det der træ, og så videre, indtil man har 9 huller. Der er frisbee-golf i Rebæk Søparken hele weekenden, og finalen spilles på søndag kl. 2. Frisbee er en sportsgren, som meget længe har forsøgt at blive anerkendt og optaget i Dansk Idrætsforbund som en rigtig sportsgren. Men Dansk Idrætsforbund synes altså stadigvæk, at der er mere...